I denne video skal vi se på, hvordan man kan bestemme en stamfunktion i TI Inspire til iPad. Og også, hvordan man kan bestemme en bestemt stamfunktion, som går igennem, eller hvis graf går igennem et bestemt punkt. Som eksempel kigger vi på funktionen f af x lige med 2x minus 3. Og det første, man skal gøre, eller det er i hvert fald smart at gøre, det er lige at definere funktionen f af x i et matematikfelt. Husk kolon lige med for at definere. Og når så vi skal finde stamfunktionen, så plejer vi jo normalt at kalde stamfunktionen for store f af x. Men Inspire kan desværre ikke kende forskel på store f og lille f. Inspire kan ikke skelne mellem store og små bogstaver. Så derfor så kan det være smart at indføre en anden notation, nemlig sf, s for stamfunktionen til f. Så nu indfører vi en funktion, som hedder sf af x, kolon lige med, og så finder man lige en skabelon, en integralskabelon. Den finder vi hernede. Skal vi lige se. Den ligger her. Hernede. Det er den her. Sådan. Og der er nogle felter, der så skal udfyldes. Og midterfeltet, der skriver man den funktion, man gerne vil finde en stamfunktion til. Integranten kalder vi den også. Og der kunne vi jo godt have skrevet 2x minus 3, men nu har vi jo defineret funktionen, så derfor kan vi bare skrive f af x. Og her, der skal man så skrive navnet på den variable, og i vores tilfælde x. Så er der også to felter her i skabelonen, som man kan udfylde, men det skal vi ikke gøre i det her tilfælde, når det er en stamfunktion, vi er på jagt efter, hvis vi skal bestemme det, der hedder et bestemt integral, som er noget andet end en stamfunktion, så skal vi indsætte nedre og øvre grænse her. Det kommer vi til på et andet tidspunkt. Så jeg udfylder et matematikfelt på den her måde, og trykker Enter. Så, ændrer udseendet sig til det her, og der står udført, og hvis nu vi gerne vil se, hvordan ser funktionen sf ud, altså hvordan ser stamfunktionen ud, ja, så skriver man bare sf af x i et matematikfelt og trykker Enter, så får man det her ud af det. Og det ved vi jo, det passer fint. Den her funktion f af x, den er jo så simpel, så normalt vil vi jo ikke finde stamfunktion til den slags funktioner med CAS, med hjælpemidler. Det kan vi godt klare uden hjælpemidler. Så det kan vi godt gennemskue, at x i anden minus 3x, hvis jeg differentierer den, så får jeg 2x minus 3. Så den er god nok, det er en stamfunktion. Lad os sige, at vi nu gerne vil finde en bestemt stamfunktion til lille f, nemlig den stamfunktion, hvis graf går gennem punktet 1,3. Der er jo uendelig mange stamfunktioner til lille f, så vi skal altså finde lige præcis den, hvis graf går igennem punktet 1,3. Og vi starter ligesom før med at definere funktionen f af x. Og vi vil altså gerne bestemme en stamfunktion store f, og vi er nødt til at omdøbe den til sf, fordi det duer ikke at kalde den store f, så bliver den blandet sammen med lille f. Så vi gør ligesom før, skriver i et matematikfelt, og definere stamfunktionen på den her måde. Den eneste forskel er, at nu vil jeg gerne have integrationskonstanten med, så jeg skriver ind i matematikfeltet, der udfylder jeg integrale skabelonen, og så skriver jeg efter den, skriver jeg plus k, stadig ind i matematikfeltet. Og k, det er altså så en vilkårlig konstant. Og opgaven er jo så at finde ud af, hvad er k, hvad skal k være, hvilken værdi skal k have, sådan at stamfunktionen her har en graf, der går igennem punktet 1,3. Hvis grafen for stamfunktionen skal gå igennem punktet 1,3, jamen så må det jo være sådan, at når man sætter 1 ind på x's plads, så bliver funktionsværdien ved store f, eller ved sf, den må blive 3. Så vi skal sådan set løse den her ligning. Stamfunktionsværdi i 1 skal være lig med 3.
Og nu har vi jo kaldt stamfunktionen for SF, så det må være SF er 1, der skal være lig med 3, så det må være den her ligning, vi skal løse. Og den ubekendte hedder i det her tilfælde ikke x, men k. Hvis man sætter ind her, sætter 1 ind her på x's plads, så får vi det her, og det skal være lig med 3. Og det kan vi godt få Inspire til at gøre. Vi kan nemlig bare løse ligningen SF er 1 lig med 3 med hensyn til k. Og der er løsningen åbenbart, at k er lig med 5. Så vi har altså, at den søgte stamfunktion, den ser sådan her ud. X i anden minus 3x plus, og k, det var jo så 5.